Lige så lang tid jeg kan huske, der har jeg virkelig altid drømt om at komme ud og se verden og opleve andre kulturer. Hold nu kæft, mamme. Åh gud, den her video, den skal bare overstås. Altså, ikke sur nu, men ingen grund til at gøre noget ud af den, når vi alligevel stopper. Må man ikke lige have lov at lave en god afslutning? Det er der ikke nogen, der gider høre på. Folk vil høre, hvorfor vi stopper. Hvad der er grunden til det? Vi stopper simpelthen, eller jeg stopper på YouTube. Hvorfor at du siger det med så stort et smil? Det er sgu da mystisk. Men det ved jeg faktisk heller ikke. Du siger det helt med arrogance i kroppen, og det gider jeg simpelthen ikke. Det er fordi, jeg synes, det er lidt morsomt. Det er kun morsomt, fordi jeg sidder og forestiller mig, at du selv skal lave videoer fremover. Det bliver faktisk kun straks bedre. Det er faktisk ikke engang ved modet, at du stopper. Ærligt, jeg køber mig en kameramand, og så kan jeg med mig lov, for det her det kommer til at sparke røv. Ja, ikke på den her kanal. Den får du ikke lov at røve. Jeg ved ikke, om I kan huske tilbage i efteråret, hvor vi blev ved med at sige, at vi virkelig gerne ville ramme 100.000 inden 1. november. Og det var der faktisk en særlig grund til. Jeg var kommet ind på et studie, hvor jeg kunne starte 1. november, men fordi vi havde... Du har lige siddet og sagt, at jeg skulle forklare. Hvad? Jeg sidder godt sådan her. Det er en fugl. Det er jo ikke dig, jeg tænker på. I hvert fald var det sådan, at jeg var kommet ind på studiet, hvor jeg kunne starte 1. november. Men vi havde stadig ikke ramt 100.000. Og problemet det var lidt, at vi var begyndt at forberede alle de her videoer, jeg har set i marts måned. Så vi tænkte også, vi skal simpelthen lige ramme 100.000. Jeg lod være med at starte der 1. november. Og så ventede jeg så til her, hvor jeg nu igen kan starte. Hvor vi heldigvis har ramt de 100.000. Så fortæl dig, hvad du skal starte på. Altså, nej, det fortæller jeg ind på min egen kanal. Det er nemlig sådan, at jeg har overtaget Clips-kanalen, hvor der er link ned i beskrivelsen. I må meget gerne hoppe ind og subscribe, hvis I vil følge med derinde. Men noget, der er endnu mere vildt, det er altså, at jeg kører videre ind på Paluk og Momme ekstra kanalen, venner. Så hvis I endnu ikke har været inde og give den her subscribe, så øverst nede i beskrivelsen, øverst, der er der et link til den. Så skynd jer ind, giv et lille subscribe, og jo, det link, det er eddermame med øverst, fordi det er mig, der kommer til at fokusere mest på YouTube. Jeg skal ikke til at starte på et eller andet uddannelse, i hvert fald ikke lige nu. Vi synes simpelthen, det var lidt synd nu, når vi splitter op, at en skulle overtage Paluk og Momme kanalen. Så vi vil hellere bare lade den være med alle de gamle videoer, og ligesom bevare den, så den er fredet. Det er for, en fredet. Nej, det er det nemlig ikke. For det første, det er ikke synd. For det andet, så kan jeg lige pludselig godt finde på at poste et eller andet derpå, hvis jeg føler for det. Jeg føler, at okay, det her det giver nogle gode vibes til kanalen. Det giver faktisk bedre vibes, end engang ud og med. Ej, simpelthen Momme, vi er stadigvæk gode venner. Der er ingen sure miner og sådan noget. Det? Det er bare træls at skulle stoppe med at rejse, når jeg gerne vil have fortsat. Altså, jeg kommer også til at fortsætte. Nu kommer jeg bare ikke til at have nogen, der ligesom kan redigere for mig, der kan arbejde for mig, der kan gå i byen med mig. Okay, det gør Momme alligevel ikke. Jeg hænger altid ud i byen alene. Men en, som der hele tiden kan arbejde for mig, ligesom bare kan sætte et job. Nu skal jeg ud og finde mig endnu en undersåt. Hvad? Hvad? Ja, skal du ud og finde mig en ny ansat? Okay, og det er præcis den jargon. Man kan ikke holde til det her i 2,5 år. Han det har du da gjort indtil videre. Det kan godt være, at vi siger, at vi ikke er uvenner, men det er måske lidt alligevel. Nej, for mig har det faktisk været helt fint. Jeg synes, det har været skønt. Vi har haft 2,5 år, hvor jeg bare kunne have hundsrundt med Momme. Jeg tror også lidt... Man skal ikke tro, man skal vide. Det er selvfølgelig rigtigt nok, men man skal jo på et eller andet tidspunkt tage lidt en beslutning om, hvad man gerne vil have i livet. Nu har vi rejst i 2,5 år. Man er aldrig hjemme i Danmark. Vi er hele tiden på farten, og det har været virkelig, virkelig sjovt. Men jeg tror måske også bare lidt, at jeg har opnået det, jeg gerne ville. Kedelig mål at sætte sig på YouTube. Det har aldrig rigtig været YouTube, der var fokus. Det var bare fordi, det var sjovt, at vi lavede det, men... Hvad er du så opnået, du gerne vil? Du har da lige nævnt de 100.000. Ja, okay, det var også voldfedt. Den ville jeg også gerne lige kunne sætte. Jamen, hvorfor ikke gå efter millionen? Jeg hader det der, når man sætter dine mål for lavt. Åh gud, altså gå nu efter en million på dansk YouTube. Vær den første til at ramme det. Jeg går personligt selv efter 10 millioner på ekstrakanalen. Hvad fanden er det for noget at grine af? Jamen, det er jeg går sådan efter 10 mil. Jeg tror bare, at jeg gerne vil hjem til Danmark. Nå, du savner din lille kæreste. Nej, nu flyver vi sådan hjem. Nu gider jeg ikke høre mere på dig. Husk jeg lige, skal og... ingen steder. Vi skal da hjem til dig. Jeg skal ingen steder. Det har jeg ikke fortalt dig. Jeg har ombooket begge vores billetter. Jeg faktisk har faktisk aflyst din. I hvert fald, gå ned og giv et kæmpe stort subscribe, hvis I gerne vil følge med på Paluk-kanalen. Det i hvert fald betyder absurd meget. Lad os lige give den en god start. 50.000 følgere, venner. Det kunne være det vildeste. 50.000 subscribers. Ja, nu skal vi altså lige i lufthavn. Nu vil jeg gerne hjem. Hello, but this is actually our last video. Last video? Last video, now we are stopping. Oh. Yeah, it's so sad. Han ved heller ikke, hvad han skal gøre i det. Det er selvfølgelig heller ikke hans problem. Hej. Vi er kommet i lufthavnen. Der er et hår på kameraet. Man kan godt mærke, at man er rimelig smadret nu. Vi har redigeret rimelig meget den sidste måned. Men også tusind tak til alle jer, der har set med i marts måned, 100K-måneden. Hallo, kan sige også tak. Vi fik slet ikke sagt tak i sidste video, men det var også fordi vi ligesom vidste, at den her video kom i dag som sådan den rigtige afslutning. Man skal stoppe på toppen, har vi lært. Og det må man da sige, vi gør. Ej, men virkelig, vi stopper faktisk på toppen. Vi har aldrig nogensinde oplevet så meget support, som vi har haft den her måned. Så tusind tak. Den opbakning, vi har fået, den har været exceptionel. Jeg er elle vild. Thank you very much. It has been a pleasure the last month. Thank you. Thank you. Det har været en fornøjelse, venner. I har været de bedste. Thank you. Thank you. Nice. Nice. Nå, men... selfie? Ja. Yeah. Thank you. Nice. See you. Have a good trip. Back. Thank you. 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 Ej, stop med at løbe efter ham, mor. Det er voldeligt. Han står med maskinpistolen ham derovre. Prøv at se. Det er sygt nok.
Ej, der stinker. Prøv lige at løfte armen. Ja, okay. Skal I lige se, hvorfor jeg ikke magter at rejse mere? Det her, det er køen til igen. Den fortsætter hele vejen herned, herned, herned. Jamen, altså, det burde blive speedet op, det her. Og det er derfor, jeg ikke overgår at rejse mere. Altså, det kommer til at tage en time at stå i kø. Hvis ikke to, det er den længste kø, jeg nogensinde har set det her. Paluk, han har så stillet sig over i businesskøen. Selvfølgelig, jeg skal ikke til at stå i kø der. Der kan man altid snakke så ud af det. Det har jeg altid lært. Det er derovre, det er ikke noget for mig. Jeg tror ikke, at de skal stå så tæt. Jamen, jeg rykker mig ikke. Det kan jeg godt love jer for. Ærligt, der står en rotte på min venstre side. Det er også som om, de prøver at snige sig om hver side, eller? De kommer aldrig til det, fordi i det, de gør det, så slår jeg armen ud til hver sin side. Og så er der altså ingen kærmor. Men der er også efterhånden en god plads op foran, at jeg skal se. Ja, lige lidt plads. Nu venter vi. Thank you so much. Body passes, please. Yes. Det er jo sidste flyvning, så... Turn left, turn left. Så gå fra her. Det gik stærkt, at han skulle sige det til mig. Vi skal flyve business class igen. Det er derfor, vi skal rejse venstre. Det er den første gate. Is it possible to upgrade? Okay, vi endte hernede alligevel. Det her, det er undskyld mig, det er bistand. Hvorfor er det ikke opgraderet? Og ham der, han sad faktisk i mit sæde, da jeg kom. Men i dag, der var bare no Mr. Nice Guy. Det er min sidste flyvetur, det her. Og jeg skal selvfølgelig sidde i vinduet. Jeg tror sgu, der er ledige pladser deroppe. Kaotisk dag, kaotisk flyvetur. Vi ses i Doha. Sidste gang vi er her nu, også mamma og jeg. I hvert fald i YouTube-henseende. Utroligt, mand. Tiden den flyver sgu afsted. Hvor fanden bliver mamma af? De behandler os også godt her til sidst, vil jeg sige. 12 timer skal vi vente her i lufthavn. 12 timer! Det er først klokken 2 i nat, vi skal flyve til København, og lige nu der er klokken... 2. Nej, 12. Det ved jeg ikke. Jeg er så træt. Vi skal slå 12 timer ihjel i hvert fald. Thank you. 12 timer overstået. Nu skal vi hjem til København om 6 timer, og det bliver godt det her. Jeg tror, Paluk skal være glad for, at han lå og sov. Jeg har aldrig hørt nogen snorke så meget. Jeg hader sådan nogle sovesale. Nå, er der nogen danskere i bussen? Nej. Det er bare fordi, vi skal til København, så det kunne jo godt være, men åbenbart ikke. Nu begynder det virkelig. Word, moment 28F, right hand side. Yes, thank you. Det er skraldet, det her fly, mamme. Jeg har F. Vi slutter dårligere. Med pladser i midten. Virkelig sølle, det her. Når man er fast kunde hos Qatar, de så ikke give videre pladser. Ja, ja. Det er op til dem. Bye-bye. Vi har stået og ventet på bagagen i 30 minutter nu, og jeg tror seriøst, at vi misser vores fly til Aalborg. Det skulle lige passe, at det er sidste gang, og det så er første gang nogensinde, vi misser et fly. Der er præcis en time til det flyver, og vi har stadig ikke fået bagagen, og den skal lige tjekkes ind igen. Det bliver spændende. Boom. Nu når vi det. Kan vi nå at få den her med til Aalborg? Hej, på skinneren. Har I tjekket den på ude på maskinerne? Ikke nu. Jeg kan ikke finde den. Kan jeg hjælpe? Ja, må jeg gerne. Altså, hvem flyver I med? Flyver I med SAS? Vi nåede det, fik tjekket bagagen ind, og nu skal vi simpelthen bare lige det sidste stykke til Aalborg. Vi kommer tilbage til Danmark, og nu skal vi til at takke jer for den sidste video nogensinde. Det er helt umuligt. Det har været vanvittigt, at vi har fået lov at rejse så meget. Jeg har aldrig nogensinde troet, at det skulle blive så stort. Nej, det har virkelig, virkelig været vildt. Det er faktisk lidt sørgeligt. Nu bliver det sørgeligt. Jamen det gør det. Det er endnu mere sørgeligt, at hun skal tale lidt sørgeligt liv. Det er også lidt sørgeligt sted, hvis jeg har afturen, men vi er så trætte, vi simpelthen ikke magt mere. Tak for det. Men ikke. Ej, hvor er det underligt. Det er det. Man begynder nærmest at føle en tårer. Ham der har så sørgeligt liv, han har behov for at tale lige nu. Ti så stille. Det var mit sidste bredvidsel, fru her. Ja, det var helt vanligt. Det er så underligt. Ej, nu skal vi til at sige det for sidste gang. Vi kører den sammen. Venner, det har været en fornøjelse. Vi skal lige lade op til den her. Ja. Ej, mor, nu ligner man to kroner. Det er det. 3, 2, 1.
Adios! Okay, den var virkelig, virkelig lort. Ja, det var en dårlig afslutning. Det er også helt at sige nu. Done. Finito. Ses.